your hands up in the air. Hej folkens. I dag der skal vi altså lige prøve at lave en kanaltrailer. Det går så ud på, at jeg skal fortælle om, hvad min kanal den handler om. Og så skal vi også snakke om, hvad der skal ske i weekenden. Og så lige en lille besked til jer, som der har set min allerførste YouTube-video. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Bare bliv ved med det, og se alle de andre videoer, jeg kommer til at lave. Det vil jeg også blive rigtig glad for. Jeg har fået rigtig mange abonnenter efter den første video. Jeg havde slet ikke regnet med, at jeg havde fået så mange. Så tusind tak skal jeg have. På min YouTube-kanal, der laver vi sådan set alle slags videoer. Alt fra blogs, challenge, parodier, alting. Lige alt, hvad vi kan finde på. Så hvis du har en idé, så skriv det ned i kommentaren. Og så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan finde ud af at lave en video med det eller noget. Jeg har masser af planer for videoer i fremtiden, så... Men jeg tager meget gerne imod idéer. Så hvis du lige nu sidder inde med en rigtig fed idé, så skriv det. Helt sikkert ned i kommentaren. Jeg læser dem alle sammen, om der så kommer 100 kommentarer. Jeg vil læse det hele, og det gør jeg for din skyld, for jeg vil kun lave de videoer, som du vil se. Det var sådan set det, som jeg havde for min kanalbeskrivelse. Jeg håber, du kunne lide det, og du ville give det et like, eller subscribe, eller abonnere mig, eller hvad nu ikke vil kalde det. Husk at smide en kommentar med nogle idéer, eller måske bare en kommentar på, hvad I synes om videoen. Det vil være rigtig fedt. Vi har en rigtig, rigtig, rigtig fed weekend på vej. I morgen, der skal jeg nemlig til Spotol, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Men inden da, så skal jeg gøre mig klar sammen med mine venner og min kæreste. Så vil jeg lave en video, når det er sådan, at vi går os klar, og jeg tror også, jeg laver nogle optagelser, når det er sådan, at det, vi er til Spotol. Så kommer den nok muligvis ud på søndag. Så glæder jeg til det. Det bliver nemlig rigtig, rigtig fedt. Tusind tak, fordi at I så med. Ja, du så med. Så husk lige at abonnere på min YouTube-kanal. Ja. Hvis I har lyst, så må I meget gerne abonnere på den. Hvis nu, at I ikke rigtig kender til, hvordan man subscriber eller abonnerer, hvad nu I vil kalde det, så kommer der lige et billede op af knappen. Den kommer lige her. Så er der ikke andet tilbage end at sige, at vi ses til næste video, som er nok på søndag. Put your hands up in the air.